Ja, og her læser jeg anden og sidste del af Leo Tolstojs bog, Den store uret, om Henri Georges tanker om jordbesiddelsen. Kapitel 4. Blandt folk i almindelighed er Georges lære som end ikke omdisputeret. Den er simpelthen ikke kendt. Og anderledes kan man forresten ikke stille sig over for hans lære. Kender man den rigtigt, er man nødt til at slutte sig til den. Hvis folk omtaler hans meninger, hører man dem enten tillægge ham noget, som han slet ikke har sagt, eller diske op med de argumenter og indvendinger, som George en gang har slået til jorden. Eller også, og det er det almindeligste, forkaster de dem simpelthen, fordi de ikke stemmer med den såkaldte nationaløkonomis smålige, vilkårlige og overfladiske læresætninger, der går for at være uomtvistelige sandheder. Trods dette er den sandhed, at jorden ikke kan være genstand for privat eje, gennem selve samfundslivet i vore dage, blev så selvindlysende, at man for at kunne udholde at fortsætte et liv, hvor i privat jordejendomsret er anerkendt, kun har én vej at gå. Ikke at tænke på det, lade som om man ikke kender sandheden, og lade sine tanker være optagende af andre ting. Praktiske politikere i Europa og Amerika drager på forskellige måder omsorg for deres folks vel. De arbejder, nogle for toldbeskyttelse, kolonianlæggelse, indkomstskatter, hær- og flådeudgifter, andre for socialistiske sammenslutninger, fagforeninger, konsortier, præsidentvalg og diplomatiske forbindelser. Kort sagt, alt muligt undtagen den ene ting, som alene kan forbedre folkets kår. Genoprettelsen af alle menneskers ubrødelige ret til brugen af jorden. Inderst inde i deres sjæl må alle politikerne i kristenheden føle, at al deres virksomhed, den handelskonkurrence, som de lægger så mange kræfter i, og den militære kappestrid, der stjæler deres energi, kun kan føre til en almindelig udtømmelse af folkenes kræfter, men alligevel, de ser ikke frem i tiden, tænker kun på øjeblikkets krav. Og som om de kun havde det ene ønske at glemme sig selv, snorer de rundt og rundt i en forhekset ring, hvoraf der ikke er nogen mulighed for at slippe ud. Denne blindhed, der for tiden har bemægtiget sig politikerne i Europa og Amerika, er besynderlig nok. Men den kan forklares ved den kendsgerning, at i Europa og Amerika er folket allerede så langt inde på den forkerte vej, at størstedelen af befolkningen allerede er revet bort fra jorden. I Amerika har den aldrig levet på agerjorden. Men lever enten ved fabrikkerne eller som lejede landarbejdere, og de ønsker og forlanger kun én ting. Forholdsregler, der kan forbedre deres stilling som daglejere. Det er derfor forståeligt, at Europas og Amerikas politikere med flertallets fordringer for øje, mener, at de vigtigste midler til at forbedre folkets kår er toldmure, truster og kolonier. Men i Rusland, hvor den agerdyrkende del af befolkningen udgør 80% af hele folket, og hvor alle disse mennesker kun fordrer det ene, at de må få lov til at blive ved det arbejde, de er vant til, der skulle man synes, at det var klart, at det er noget andet, der er nødvendigt for at forbedre folkets kår. En hine krav. De europæiske og amerikanske folk er i en lignende situation som en mand, der har vandret meget langt ud af en vej,
som først syntes at være den rigtige, men som jo længere han går, bringer ham desto længere bort fra målet. Så at han til sidst er bange for at tilstå sin fejltagelse for sig selv. Men russerne står endnu på skillevejen og kan efter det gamle ord spørge sig for, mens de endnu er undervejs. Og hvad er det så, de russere gør, som ønsker, eller i det mindste siger, at de ønsker at skaffe folket gode levevilkår? I enhver henseende efterligner de slavisk alt det, som bliver gjort i Europa og Amerika. For at skaffe folket gode levevilkår, arbejder de på sådan noget som trykkefrihed, trosfrihed, forsamlingsfrihed, toldafgifter, betingede straffe, adskillelse af stat og kirke, andelsselskaber, statens fremtidige overgang til eneste arbejdsgiver og frem for alt den repræsentative statsstyrelse, den samme repræsentative statsstyrelse, som så længe har bestået i europæiske og amerikanske stater, uden at have bidraget og uden endnu at bidrage det allerfjerneste til at fremdrage, end sige til at løse det ene spørgsmål, jordspørgsmålet, som løser alle vanskeligheder. I Rusland taler politikerne om den ulige fordeling af jorden, en sag, som de af en eller anden grund kalder agrarspørgsmålet. Rimeligvis med den tanke, at dette græslige ord skal skjule sagens kerne. De taler om det ikke i den forstand, at privat jordejendomsret er et onde, som skulle udryddes, men med den tanke, at man på en eller anden måde må lappe, klistre og plastre på det gamle, dysse sagen ned og i det hele taget se at slippe udenom denne soleklare og skrigende uretfærdighed, der blot ligger og venter på at blive til intet gjort, i Rusland som i den hele verden. Der er i Rusland 100 millioner, som uafladeligt lider under, at privatmænd har bemægtiget sig jorden, og som uafladeligt råber op om det. Disse mennesker søger forgæves alle vegne, undtagen netop der, hvor de er, efter midler til at forbedre folkets kår. Det minder om det, man ser i teatret, hvor alle tilskuerne udmærket godt ser den mand, der har skjult sig, mens skuespillerne, der skal finde ham, lader som om de ikke kan. I det de forsætligt afleder hver andres opmærksomhed og ser alting undtagen det, som de skal se, men som de ikke vil se. 5. Nogle folk, der lever af kvægavl, har drevet alle deres køer ind i et indelukke. Køerne har et og nedtrampet alt græsset i indelukket. De er sultne, de gnasker i hinandens haler, de brummer og brøler, de beder om at blive lukket ud af indelukket, ud på græsgangene. Men de samme folk, som lever af disse køers mælk, har rundt om indelukket anlagt plantager med kostbare planter og tobak. De har dyrket blomster, anlagt en væddeløbsbane, en have og en tennisplads. Og køerne kan ikke komme ud uden at ødelægge disse anlæg. Men køerne brøler, de bliver magre, og folkene begynder at blive bange for, at køerne skal holde op med at kunne give mælk. Og følgelig finder de på forskellige midler til at forbedre deres kår. De bygger tag over dem. De anskaffer våde koste til at skrubbe køerne med. De forgylder deres horn. De forandrer malketiderne. De overvejer, hvordan de skal sørge for de gamle og svagelige køer. De opfinder nye, forbedrede malkemetoder. De går og venter på, at noget særligt nærende græs, som de har sået i indelukket, skal komme op. De drøfter ivrigt alle disse og mange andre ting, men de gør ikke og kan ikke uden at ødelægge alt det, de har plantet rundt om indelukket, gøre det eneste, som er nødvendigt både for dem selv og for køerne, nemlig tage hegnet ned,
så at køerne kan få deres naturlige frihed til i fuldt mål at gøre brug af græsgangene rundt omkring dette. Folkene handler ufornuftigt i dette, men der er en forklaring på deres handlemåde. De er bekymrede for alt det, de har anlagt rundt om indelukket. Men hvad skal vi sige om dem, som intet har anlagt rundt omkring hegnet, men som for at efterligne dem, der ikke sætter deres køer i frihed, fordi de vil skåne det, de har plantet udenom, ligeledes holder deres køer indelukkede og påstår, at de gør det for køernes egen skyld. Akkurat således er det, at alle disse russere bærer sig ad, både de regeringsvenlige og de regeringsfjendtlige, mens det russiske folk uafladeligt lider under jordmangel, arrangerer de alle mulige europæiske indretninger, men glemmer eller undgår hovedsagen, det eneste, som det russiske folk forlanger. Jordens frigørelse fra privat ejendomsretten, anerkendelsen af alle menneskers lige ret til jorden. Snylterne i Europa lever ikke direkte af de engelske, franske eller tyske arbejderes slid, men af arbejderne ude i kolonierne, der frembringer det brød, som de andre skaffer sig i bytte for industrivarer. De ser ikke det slid og de lidelser, som de mænd, der ernærer dem, må døje. Og man kan derfor forstå, at de kan gå og finde på sådan noget som en fremtidig socialistisk stat, som de nu tror, de er i færd med at opdrage menneskeheden til. Og med blidt sovende samvittighed kan more sig med valgkampagner, partistridigheder, rigsdagsdebatter, ministeriedannelser og alt muligt andet, som de kalder videnskab og kunst. Disse europæiske snylteres sande forsørgere er de arbejdere, som de ikke ser i Indien, Afrika, Australien og til dels i Rusland. Men således er det ikke, når talen er om os. Vi har ingen kolonier, hvor trælle, usete af os selv, skaffer os føden i bytte for vores industriprodukter. Vore forsørgere, lidende og forsultne, som de er, er os altid for øje, og vi kan ikke overføre vort uretfærdige livs byrde til fjerne kolonier og lade usynlige slaver besernære os. Vore brøde er os altid nær. Og se, i stedet for at sætte os ind i, hvad det er, de, der opholder os, trænger til, i stedet for at høre deres klage og stræbe efter at tilfredsstille dem, i stedet for forbereder vi os under påskud af at tjene dem på fremtidige socialistiske samfund efter europæisk mønster, og i øjeblikket er vi optagne af alle den slags ting, som behager os selv og tilsyneladende tjener til gavn for folket, som vi nu presser den sidste kraft ud af for at opretholde os selv, dets snyldere. For folkets velfærds skyld søger vi at udrydde censuren og vilkårlige domfældelser, at oprette skoler alle vegne, almueskoler og landbrugsskoler, at bygge flere hospitaler, afskaffe fordringerne om pas, tilintetgøre særrettigheder, oprette strengt tilsyn med fabrikkerne, understøtte tilskadekomne arbejdere, fastslå grænseforskellen mellem ejendommene, gennem bankerne yde bønderne lån til køb af jord og meget, meget andet. Man behøver kun på nært hold at se folkemassernes uophørlige lidelser, hvordan gamle folk, børn og kvinder dør af sult og savn, og arbejderne selv går til grunde som følge af overanstrengelse og utilstrækkelig føde. Man behøver kun på nært hold at se den trældom, de ydmygelser, det meningsløse kraftspild,
savnene, rædslerne og den unødvendige nød, som findes hos den russiske landbefolkning, og som alt sammen har sin rod i jordens utilstrækkelighed. For klart at se, at alle sådanne forholdsregler som afskaffelse af censur, vilkårlige domme osv., som de såkaldte folkets venner stræber efter, kun ville være en såre betydningsløs dråbe i det ocean af savn, som folket døjer. Men ikke nok med, at de, der tager sig af folkets vel, går og finder på reformer, ørkesløse og ubetydelige, både ved deres art og deres omfang, mens de samtidig lader 100 millioner mennesker leve i uophørligt slaveri som en følge af jordens monopolisering. Nej, mange af disse mennesker, ja, de mest fremskridtsvenlige af dem, ønsker, at folkets lidelser stadig skal vokse, og til sidst, efter på vejen at have efterladt millioner af ofre, omkomne af sult og nød, da at drive det til den udvej at ombytte sit tilvante, lykkelige, fordelagtige og fornuftsmæssige agerbrugsliv med det reformerede fabriksliv, man har indrettet til det. Det russiske folk lever under forhold, der indbyder til agerdyrkning. Det elsker denne livsform. I dets karakter er der en stærk religiøs tendens, og det er omtrent det eneste af alle Europas folkeslag, som bliver ved med at være et agerdyrkende folk og ønsker at blive ved med at være det. Og af disse grunde synes det russiske folk af forsynet at være historisk bestemt til at løse det såkaldte arbejderspørgsmål. Det synes at være stillet i spidsen for hele menneskeslægten i arbejdet for det sande fremskridt. Men dette russiske folk bliver nu af sine såkaldte repræsentanter og herskere opfordret til at gå med i ligefølget efter de hensynende og forvirrede europæiske og amerikanske nationer til at blive nedbrudt som de og til hurtigt muligt at svigte sit eget indre kald og blive som gennemsnitseuropæerne. Forbløffende må man nok kalde disse mænds tanke fattigdom. De tænker ikke deres egne tanker, men efterligner slavisk, hvad de europæiske modeller viser dem. Men endnu mere forbløffende er deres hjerters hårdhed og grumhed. Kapitel 6. Ved eder I skriftkloge og fariseere, I øjenskalke, fordi I ligne kalkede grave, som udvendigt ser dejlige ud, men indvendigt er fulde af dødningeben og anden urenhed. Således se også I retfærdige ud for mennesker, men indvendigt er I fulde af øjenskalkhed og uret. Matthæus 23:27-28. Der var tider, da mennesken i Guds navn og ud af tro på ham blev forfulgt, pint, dræbt og pisket i snesevis, ja i hundrede og tusindvis. Vi ser nu fra vores kulturs højde ned på de mænd, som gjorde dette. Men vi tager fejl. Blandt os er der mange, der gør slikt. Forskellen består kun i, at disse fortidens mænd gjorde disse ting i Guds navn for at tjene ham, mens de, der nu begår de samme nederdrægtigheder, gør det i folkets navn for at tjene folket. Og som der i hine tider var nogle, der var inderligt overbeviste om, at de kendte sandheden, og andre øjenskalke, som tjente deres egne interesser under påskud af at tjene Gud, og atter andre den store håb, som uden eftertanke fulgte i hælene på de dygtige og dristige. Således er der også nu blandt dem, der gør fortræd under påskud af at tjene folket, nogle, som er inderligt overbeviste om, at de kender sandheden. Andre, som er øjenskalke, og atter andre, som udgør håben.
Meget ondt har Guds selvbestaltede tjenere gjort i sin tid, takket være den såkaldte teologi. Men hvis folkets tjenere ud fra den såkaldte videnskab ikke har gjort lige så meget ondt, er det kun fordi de endnu ikke har haft tid til at gøre det. Men allerede nu er deres samvittighed betynget af strømme af blod, splid og forbitrelse blandt menneskene. Begge disse virksomheder udviser de samme træk. Først er der det umoralske og slette liv, som føres af de fleste af disse Guds og folkets tjenere. At de kalder sig selv Guds eller folkets tjenere, fritager dem efter deres anskuelser for en hvilken som helst hemsko i deres opførsel. Det andet karakteristiske træk er den fuldstændige mangel på interesse, omhu og kærlighed over for det, som de ønsker at tjene. Gud har for disse sine tjenere kun været en fane, mens de i virkeligheden ikke søgte samfund med ham, aldrig kendte ham og aldrig brød sig om at kende ham. Således også med mange af folkets tjenere. Folket er kun en fane, og langt fra at føle kærlighed til det, gør de intet som helst for at søge fællesskab med det og for at lære det at kende, men på bunden af deres sjæl ser de ned på det med foragt, væmmelse og frygt. Det tredje karaktertræk er, at mens de er optagende, de første af at tjene en og den samme Gud, de andre af at tjene et og det samme folk, er de ikke alene indbyrdes uenige angående metoderne, men de erklærer alt, hvad der gøres af anderledes tænkende, for at være galt og fordærveligt og fordrer det ubarmhjertigt klemt ned. Her er roden til autodaféer, inkvisition og drab i første tilfælde, udpantninger, arrestationer, revolutioner og krige i andet. Endelig er det vigtigste og mest karakteristiske træk hos begge deres fuldstændige ligegyldighed, deres overlegne laden hånd om det, som den, de påstår at tjene, har erklæret og stadigvæk erklærer, at han ønsker. Gud, som de tjente og tjener så ivrigt, har klart og tydeligt i det, som de anerkender som guddommelig åbenbaring, erklæret, at man kun kan tjene ham ved at elske sin næste, ved at gøre mod andre, hvad man ønsker, andre skal gøre mod en selv. Men dette anerkender de ikke som middel til at tjene Gud. Selv vil de noget helt andet, som de selv har fundet på og udgiver for at være Guds vilje. På samme måde bærer folkets tjenere sig ad. De bryder sig aldeles ikke om, hvad folket ønsker og højlydt forlanger. Og de foretrækker at tjene folket ved det, som det ikke alene ikke beder om, men som det ikke engang kender det mindste til, men som disse folkets tjenere har hittet på til det. Men aldrig det, som er det eneste folket bestandig længes efter, bestandig beder om. 7. Af alle uundgåelige forandringer i samfundslivets former er der en, som for længst er moden til udførelse, som er nødvendig for at blot et eneste skridt kan gøres til at forbedre menneskenes kår. Nødvendigheden af denne forandring er indlysende for alle fordomsfri mænd. Denne forandring forestår ikke blot i Rusland, men i hele verden. Alle menneskehedens ulykker hænger i vore dage sammen med dette forhold. Vi her i Rusland er i det heldige tilfælde, at størstedelen af vort folk, der jo lever af agerbrug, ikke anerkender den private jordejendomsret, men ønsker og fordrer ophævelsen af dette gamle uvæsen, og ikke holder op med at slå til lyd for denne fordring. Men der er ingen, der ser det, for der er ingen, der vil se det. Hvorfra kommer dog denne skrækkelige mangel på moralske begreber? Hvorfor kan varmhjertede, gode og kloge mænd
som der er mange af blandt de liberale, socialisterne og de revolutionære, ja selv blandt regeringens embedsmænd. Hvorfor kan de ikke, skønt de dog ønsker det bedste for folket, se den ene ting, som det trænger til, som det bestandigt stræber efter og bestandigt føler savnet af? Hvorfor går de i stedet for at bekymre sig om alle mulige ting, som uden opfyldelsen af folkets eneste ønske ikke under nogen omstændigheder kan bidrage til folkets vel? Hele den virksomhed, der udfoldes, både af de regeringsvenlige og de regeringsfjendtlige folkets tjenere, minder om en mand, der for at hjælpe en hest, der sidder fast i et moras, sidder oppe i vognen og flytter læsset, som er på vognen, fra den ene side til den anden, i den tro, at han dermed kan hjælpe på det. Hvordan kan det være? Svaret på dette spørgsmål er det samme som på alle spørgsmål om, hvordan det kan være, at folk i vore dage, som kunne leve godt og lykkeligt, lever slet og ulykkeligt. Det kommer af den omstændighed, at disse mennesker, både regeringens venner og dens fjender, alle de, som er optagende af folkets vel, ikke har nogen religion. For uden religion kan et menneske ikke selv leve et fornuftsmæssigt liv. Og endnu mindre kan han vide, hvad der er godt og hvad der er skadeligt. Hvad der er nødvendigt og hvad der er nu unødvendigt for andre mennesker. I vor tid er folk i almindelighed og de dannede klasser i særdeleshed, i Rusland i særdeleshed, komplet blottede for religiøs samvittighed. Og de udråber det med frimodig stolthed. Og fordi de med en sådan mangel på moralsk sans misforstår hele livet og det folks ønsker, som de vil tjene, søger de at skaffe folket alt muligt, undtagen netop det, som folket ønsker. Uden religion kan ingen i sandhed elske mennesker. Og uden at elske mennesker, kan ingen vide, hvad de trænger til, og hvad der er mere eller mindre nødvendigt for dem. Kun de, som ikke kender til religion, og derfor ikke kan elske sandt, kan gå og finde på ørkesløse og betydningsløse forbedringer i folkets kår, uden at se det grundonde, som så mange lider under, og som de selv til dels er skyld i. Kun den slags mennesker kan præge mere eller mindre sindrigt konstruerede abstrakte teorier, der formentlig engang i fremtiden skal gøre menneskene lykkelige og undgå at se de lidelser, som folket nu bærer og som kræver øjeblikkelig og virkningsfuld indskriden. Det er som stjal en mand en anden mands føde, og i stedet for straks at overlade ham noget af sin egen overflod, der oven i købet var stjålet fra ham selv, gav sig til at give ham gode råd. Rigtig nok af en meget tvivlsom beskaffenhed om, hvordan han i fremtiden skulle bjerge føden. Heldigvis bliver de store velsignelsesrige bevægelser i menneskeheden iværksat ikke af snyldere, der tager på folkets hjerteblod, hvad enten de nu kalder sig regering, revolutionsparti eller liberale, men af religiøse mennesker, det vil sige mennesker, som er alvorlige, ligefremme og arbejdsomme, og som lever ikke for deres egen fordels, forfængeligheds eller ærgerrigheds skyld, ikke for at nå ydre vinding, men for at opfylde deres livskald for Gud. Kun sådanne mennesker kan ved deres stilfærdige, men viljestærke arbejde føre menneskeslægten fremad. Sådanne mennesker vil ikke, for at udmærke sig selv i andres øjne, finde på alle mulige forbedringer i folkets kår. Der kan findes uendelig mange af den slags forbedringer, og de er alle betydningsløse, hvis hovedårsagen ikke bliver iværksat. Men de vil stræbe efter at leve i overensstemmelse med Guds love og deres samvittighed,
og i deres bestræbelser for at leve således, må de ganske naturligt støde på den mest i øjnefaldende forbrydelse mod disse love, og for deres egen og andres skyld vil de søge efter midler til at skaffe den ud af verden. Forleden dag sad en læge af mit bekendtskab i 3. klasses ventesal på en af vores store banegårde og læste en avis, mens han ventede på toget. En bonde, der sad ved siden af ham, spurgte, om der var noget nyt. I avisen var der en artikel om agrarforsamlingen. Doktoren oversatte dette grinagtige ord agrar på russisk, og da den anden havde fattet, at det drejede sig om jorden, bad han ham om at læse artiklen højt. Doktoren begyndte at læse. Flere bønder kom til. Der samledes en lille tilhørskare. De trængte sig tæt sammen. Nogle satte sig ned på gulvet. Alles ansigter forrådte spændt lytten. Da artiklen var til ende, var der en af de bagerste, en gammel mand, der sukkede dybt og korsede sig. Denne mand forstod visselig ikke noget af den forvirrede jargon, artiklen var skrevet i, og som næppe engang de, der selv taler denne jargon, kan forstå. Han forstod intet af artiklens ord, men han forstod, at det drejede sig om den store, gamle uret, som alle hans forfædre havde lidt under, og som han selv led under. Han forstod, at de, der begår uretten, er ved at blive sig den bevidst. Og da han havde forstået det, vendte han sine tanker til Gud og korsede sig. I denne mands ene håndbevægelse er der mere indhold end i al den snak, der nu fylder avisernes spalter. Ligesom hele folket forstod denne mand, at det er de mennesker, der ikke dyrker jorden, bemægtiger sig den, er en stor uret, som hans forfædre led læmeligt under og gik til grunde under, og som han selv og hans naboer også lider rent læmeligt under, mens alle de, som har begået denne synd, og den dag i dag begår den, altid må lide åndeligt under den. Og han forstod, at denne uret, som enhver uret, som livegenskabet endnu i hans tid uundgåeligt må få en ende. Han ved det og føler det, og derfor må han vende sig til Gud ved tanken om, at befrielsen nærmer sig. 8. Store sociale reformer, siger Mazzini, har altid været og vil altid være resultatet af store religiøse bevægelser. Det er en religiøs bevægelse, som nu forestår i Rusland, i hele det russiske folk, både i de arbejdende klasser, der er blevet berøvet jorden, og i særdeleshed blandt godsejerne. Både de store, de middelstore og de små, og desuden blandt alle de 100.000 mennesker, som, skønt de ikke direkte ejer jord, dog indtager begunstigede stillinger, takket være de udplyndrede arbejderes nødtvungne slid. Den religiøse bevægelse, der nu må komme i det russiske folk, vil gå ud på at udslette den store uret, som så længe har bragt ulykke og splid blandt menneskene, ikke blot i Rusland, men i hele verden. Denne uret kan ikke udslettes ved politiske reformer eller ved udkast til socialistiske fremtidsstater eller ved revolutionære omvæltninger. End mindre ved velgørenhed eller administrative forholdsregler til indkøb og fordeling af jord til bønderne. Den slags lapperi afleder kun opmærksomheden fra selve spørgsmålet og forhaler derved dets løsning. Ingen kunstlet offervillighed, ingen bekymringer for folket er nødvendig. Hvad der er nødvendigt, er kun bevidstheden om denne uret hos alle dem, der begår den eller tager del i den, og ønsket om ikke at have noget med den at gøre. Det er kun nødvendigt, at alle mennesker skal erkende den ubestridelige sandhed, som folkets bedste mænd kender og altid har kendt, at jorden ikke kan være enkeltes udelukkende ejendom, og det at udelukke dem, der skal bruge jorden fra den frie adgang til den,
er en uret. Det er kun nødvendigt, at folk lærer at skamme sig over at forholde dem jorden, som gerne vil skaffe sig brødet ved at arbejde på den, at det skal blive følt som en skam på nogen som helst måde at tage del i denne røven af jorden fra dem, som trænger til den. En skam at eje jord, og en skam at drage fordel af de mennesker, som er tvungne til at arbejde, fordi de er blevet berøvet deres lovlige ret til jorden. Det er nødvendigt, at det samme skal ske, som skete ved livegenskabets ophævelse, altså slaveriets ophævelse. Da adelsmændene til sidst undså sig ved at have livegne, og regeringen til sidst undså sig ved at opretholde disse uretfærdige og grusomme love. Og da det blev klart for bønderne, at de var underkastet en uretfærdig ulighed. Det samme må nu ske med jordejendomsretten, og det må ske ikke inden for en enkelt samfundsklasse, hvor stor den end kan være, men det må ske inden for alle samfundsklasser, og ikke blot i alle klasser i et enkelt land, men i hele menneskeheden. 9. Samfundsreformer sikres ikke ved optøjer og geværsalver, ved klager og proklamationer, ved partisammenslutninger og revolutioner, skrev Henry George, men ved at vække tankerne og føre idéerne frem. Før tanken er rigtig, kan handlingen ikke blive det, men når man tænker ret, vil også gode handlinger følge. Det store arbejde, som i vore dage påviler et hvert menneske og enhver sammenslutning, der vil forbedre samfundsforholdene, er det arbejde at opdrage, at udbrede kendskabet til idéerne. Det er kun som bidrag til dette arbejde, at noget kan have betydning. Og dette arbejde kan enhver hjælpe til med, først og fremmest ved at bringe sine egne tanker i orden, og dernæst ved at vække tankerne hos dem, han kommer i berøring med. Dette er ganske sandt. Det var et citat fra Henry George's Samfundsspørgsmål. Så er det Tolstoj. Dette er ganske sandt, men for at kunne tjene denne store sag, må der foruden idéerne være noget mere. En religiøs følelse. Den følelse, som i forrige århundrede drev ejerne af de livegne bønder til at føle sig selv som brødebetyngede, at de trods personligt tab, ja selv ruin, søgte udvej til at afvælte den brøde, der tyngede så hårdt på dem. Det er denne følelse over for jordejendomsretten, som må vågne i de højere samfundslag, for at det store frigørelsesværk i hele landet kan blive udført. Denne følelse skal vågne i en sådan grad, at folk bliver villige til at ofre alt, når de blot kan blive fri for den brøde, de har levet under så længe og endnu begår. Det er ikke alene ukærligt, men slet og afskyeligt, fordømmeligt set både fra et almindeligt moralsk og fra et kristligt synspunkt, at eje hundreder, tusinder, ja titusinder tønder land, at handle med jord på den ene eller den anden måde, at drage fordel af jordejendomsretten, at leve i overflod ved hjælp af den undertrykkelse, man gennem denne grusomme og i øjenfaldende uretfærdighed kan udøve mod folket. Og så samtidig i komiteer og foreninger drøfte muligheden af at indføre forbedringer i jorddyrkernes kår, uden at ville give afkald på den undtagelsesstilling, man selv indtager i kraft af denne uret. Hvad der er nødvendigt, er ikke at finde på sindrige forholdsregler til at forbedre deres kår, som er berøvet denne deres lovlige ret til jorden, men at forstå og erkende den synd, man begår mod dem, og frem for alt ophøre med at være delagtig i den. Det koste, hvad det vil. Kun en sådan moralsk erkendelse hos hvert enkelt menneske og en handlen ud fra denne erkendelse kan og vil bidrage til løsningen af det spørgsmål, der nu er forelagt menneskeheden.
Livegenskabets ophævelse i Rusland blev ikke gennemført af Alexander den anden, men af de mænd, som forstod, hvor uretfærdigt livegenskabet er, og derfor uden hensyn til egen fordel søgte at frigøre sig fra delagtighed i denne uret. Det blev hovedsageligt gennemført af sådanne mænd som Novikov og Radinkov, decembermændene. Og decembermændene, det er russiske frihedsmænd fra slutningen af det 18. og begyndelsen af det 19. århundrede. De stillede sig i opposition til regeringen, der derfor udsatte dem for forfølgelse. Decembermændene, de mænd, som uden at bringe ulykke over andre, var villige til selv at døje, hvad modgang de måtte møde. Og i virkeligheden led de også meget for deres troskab mod det, de havde erkendt som sandhed. Ligesådan må det gå med hensyn til jorden. Jeg tror, at der findes sådanne mænd, og at de vil udføre det store værk, der nu forestår, ikke blot i Rusland, men i hele verden. Jordspørgsmålet er nu lige så modent til at blive taget op, som spørgsmålet om livegenskabet var for 50-20 år siden. Nøjagtigt det samme gentager sig. Også dengang gik man og søgte efter midler til at afhjælpe den almindelige utilfredshed og misfornøjelse, som herskede i samfundet. Regeringen anvendte alle de midler, der stod til dens rådighed, men intet kunne hjælpe. Så længe spørgsmålet om den personlige trældom lå og ventede på at blive løst. Heller ikke nu kan nogen som helst ydre midler hjælpe, før det brændende jordspørgsmål er blevet løst. Ligesom man nu forstår at skaffe bønderne større jordlodder, søger at skaffe dem lån til indkøb af jord osv., således foreslog og anvendte man også dengang halve forholdsregler, indførte materielle forbedringer, gav love om begrænsning af hoveriarbejdet og meget andet. Ligesom jordejerne nu taler om uretfærdigheden i at sætte en stopper for deres forbryderiske ejendomsret, således talte man dengang om det ulovlige i at berøve folk deres livegne. Som kirken dengang retfærdiggjorde livegenskabet, således retfærdiggøres jordejendomsretten af det, der nu indtager kirkens plads, videnskaben. Dengang stræbte slaveejerne under udøvelsen af deres overgreb mere eller mindre ivrigt og på forskellige måder at mildne det, uden dog at kunne lade uretten fare. De erstattede de livegnes direkte hoveriarbejde med en pengeafgift og holdt måde med deres udpresninger af bønderne. Således har også nu de mere samvittighedsfulde jordejere en forestilling om deres uret og søger at lempe den ved at leje deres jord ud til bønderne på rimelige betingelser. Ved at sælge den på afbetaling, ved at bygge skoler og forsamlingshuse for bønderne og ved at arrangere foredrag med lysbilleder og teaterforestillinger. Det samme som dengang ser vi nu gentage sig i regeringens ligegyldige holdning. Og dengang blev spørgsmålet ikke løst af dem, der opfandt kunstfærdige ejendomsfordelinger for at lette og forbedre bøndernes kår, men af dem, der erkendte nødvendigheden af at finde den rette løsning og derfor ikke skød den ud på ubegrænset tid og ikke lod sig afskrække af vanskelighederne. Men straks på stedet søgte at sætte en stopper for ondet, uden at ville indrømme, at der kunne gives forhold, under hvilke en gang gængse misbrug måtte vedblive at bestå. De slog ind på den vej, som under de daværende forhold syntes at være den bedste. På akkurat samme måde går det nu med jordspørgsmålet. Spørgsmålet vil blive løst, ikke af dem, der vil søge at mildne ondet eller fjerne eller finde på lettelser i folkets byrder, eller overlade det hele til fremtiden, men af dem, der vil forstå, at uret bliver uret, hvordan man end søger at mildne den, og at det er meningsløst kun at tale om lettelser, når vi ser folket pines, og at man ikke kan tale om opsættelse, når folket lider, men at man øjeblikkeligt må se at finde det bedste middel til at løse vanskeligheden og straks anvende midlet. Og oven i købet træffer det sig nu således, at vejen til at løse jordspørgsmålet så klart er blevet vist af Henry George,
at det under den bestående statsform med sin tvungne beskatning er umuligt at finde nogen bedre, mere retfærdig, praktisk og fredelig løsning. Egenkærligheden vil kalde uvidenheden til hjælp, sagde Henry George engang, for at undertrykke og kvæle den sandhed, som jeg i aften har søgt at klargøre for jer. Men den har i sig sandhedens spirende kraft, og tiden er moden til at tage imod den. Jordbunden er pløjet, sæden er sået, det gode træ vil gro, endnu er det kun lille, kun troens øje kan se det. Og der er lige en tilføjelse til en praktisk og fredelig løsning. Af hensyn til en tilsyneladende modsigelse, som en og anden af Tolstojs læsere kunne finde mellem hans tilslutning til Henry George's idéer og hans samtidige forkastelse af al tvingende statsmagt, er det af interesse at lægge særlig mærke til disse ord, der er udhævede af forfatteren selv. Tolstoj tager her et forbehold, i det han kun anbefaler Henry George's plan under forudsætning af de bestående samfundsformer med deres tvingende beskatning. Det følger af sig selv, at hvis den kristne lære, således som Tolstoj forstår den, blev ført helt ud i livet, ville der hverken være nogen herskende statsmagt eller nogen skattetvang. Og med hensyn til jordfordelingen ville der mellem menneskene blive truffet en frivillig ordning, der var endnu mere fri og retfærdig end Henry George enkeltskats plan. Anmærkning af de engelske oversættere V. Tjertskov og I. F. Majo. Tjertskov, det var jo Tolstojs ven. Nå. Og jeg tror, at Henry George har ret, at den uret, som den private jordejendomsret er, snart vil ophøre at bestå. At den bevægelse, Henry George fremkaldte, var de sidste fødselsveger, og at fødslen nu fuldbyrdes. Menneskenes frigørelse fra de lidelser, de nu så længe har båret, skal nu virkelig gøres. Og desuden tror jeg, og ville gerne, hvor lidt det end er, bidrage dertil, at udryddelsen af denne store verdenssynd og dens udryddelse vil være en begivenhed i verdenshistorien, skal iværksættes netop af det russiske folk, som ved sin åndelige og materielle tilstand er forudbestemt til dette store verdensværk. Det russiske folk skal ikke blive trælbunden som folkene i Europa og Amerika, men derimod skal det løse jordspørgsmålet ved at udrydde jordejendomsretten og vise andre folkeslag vejen til at leve et forstandigt, frit og lykkeligt liv uden industrielt fabriksvæsen eller kapitalistisk tvang og slaveri. Deri ligger dets store historiske kald. Jeg ville ønske, at vi snylte gæster her i Rusland, der takket være folkets slid, har haft lejlighed til at dyrke åndeligt arbejde og er blevet vagt derved, at vi ville forstå vores synd og uden hensyn til vores private fordel og i den sandheds navn, som dømmer os, stræbe efter at slette den ud. Jasnaja Poljana, juli 1905, Leo Tolstoj.